Jeg har nogle gange selv følt, at jeg har været kedelig med til fest, men jeg har ikke aldrig fået det ud. Det ville også være noget fucking sindssygt at sige til en. Altså. Men der er et socialt pres generelt for at drikke. Tit at man får den der sådan, ej, come on, hvorfor ikke? Man skal ikke forklare, hvorfor man drikker så fuld, men man skal altid på en eller anden måde forklare, hvorfor man ikke gør det.